Godmorgen, godmorgen til hele bondegården. Velkommen til vloggen i dag. Lige nu der er de ved at lave noget morgenmad. Dejlig sunde toast. Vi skal nyde her lige om lidt. Og så skal vi ind til Odense, fordi vi skal ind og filme. Her senere, jeg venter egentlig bare på at få en skid med, at jeg skal komme derind. Men jeg regner bare med at gå og tage derind lige og stille og roligt nu, efter jeg har spist. Så ja, skal vi ikke bare springe ud i dagen og nyde det, så... Det er faktisk det, jeg har gemt det her overskæg til, så jeg håber lidt, at jeg kan barbere det af, når vi er færdige med at filme det her. Så lad os gøre det. Au! Så er der sund og nær i morgenmad. Nærrigt. Jeg ved det ikke. Nu har jeg fået pakket alle de ting, jeg skal have med. Alt det tøj. Det skal jeg have med, og så min taske med alle mulige gear. Jeg ved nemlig ikke helt, hvor sent det bliver. Jeg håber ikke, det bliver for sent, så jeg godt, altså, så jeg godt kan nu hjem. Men jeg skal i hvert fald ud af døren, nu er det rigtig pissevejr. Det er dejligt, at alle de fridage, som jeg lige har haft her, så er jeg gået på at være syg. Og så, altså nu ser jeg, stort set alle dage som fridage. Det kan jeg godt lide at gøre. Så længe det, jeg laver, det er noget, jeg føler mig underholdt indenfor, så kan jeg godt bare se det som fridage. Men det er meget rart lige de dage, hvor jeg ikke har skulle lave noget. De er så gået på at være syg i stedet for. Super. Men det er meget rart, så er jeg ikke syg nu, når jeg skal lave noget. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige med det. Jeg vil bare sige, at det har været fucking nederen at være syg, mand. Nå, hvad hedder det? Jeg fik lige at vide, at jeg kunne blive hentet samlet op her. Op ved Cinemax, jeg er ved Rusko-centeret, så jeg vil lige gå derop, og så bliver jeg samlet op nu her. Så kan vi lige, fordi jeg ved ikke helt, hvordan vi skal filme hen, når det gør. Det er fotografen, der samler mig op, så kan han kan køre os hele vejen derind. Det er det samme projekt, som det vi var i, jeg var i, for helvede, det hik, man, i Nyborg at lave. Ej, fuck, det er det. Men jeg vil lige gå op over McDonald's. Nej, skal det op? Skal det op og blive samlet op nu? Så er vi færdige med at filme. Jeg står lige ved et lyskryds og venter, må jeg gå. Jeg mener, jeg havde en kasket på, da jeg tog afsted. Og jeg føler ikke rigtig, at jeg er inde på nu, så den har jeg sikkert glemt. Men fuck det, jeg overlever. Nu vil jeg gå op til Mathias og dem og lige smide mine ting og gå op og hilse på dem. Nu har jeg ikke set et menneske. Jeg ved ikke, hvor lang tid man er, fordi jeg er blevet syg. Og jeg ved godt, normalt så plejer jeg ikke at sådan... Jeg plejer ikke at være sådan, at jeg skal glæde jer til december, fordi der kommer der til at ske noget virkelig vildt her. Wow, dejligt lys. Der kommer til at ske noget mega vildt. Men i december her, så vidt som, eller sådan, som det er lige nu, så er jeg blevet tilbudt noget, som jeg ikke har prøvet før, som jeg synes er rimelig fedt, og det er ikke at sælge min krop. Eller jo, det er det på en måde, men ikke seksuelt. Håber det i hvert fald ikke. Men jeg glæder mig til, at jeg kan dele det med jer, fordi at de går vist rimelig åbne med sådan noget, bare at jeg kunne vlogge fra det og sådan noget, sådan der er mange ting, der er sådan noget, du må ikke filme derfra og sådan noget. Så tror jeg, at de er lidt mere åbne, men det håber jeg lidt nede, hvis jeg står og siger det nu, I skal gløde jer, så må jeg ikke vise noget alligevel. Men i midten, start december, det bliver fedt. Det er da noget lortelys, det her, mand. Og lad os komme videre. Hvis nogen af jer der ved, så skriv lige det her nede i kommentarerne. Snus, I gør. Det er jo lovligt at sælge, men du må gerne æde det. Eller hvad man nu gør i Danmark. Er det ikke sådan? Fordi at jeg har bare set, at mange unge, der går rundt og æder det for tiden. Åbenbart er blevet populært. Og så bare fat det, fordi at... Jeg kan bare ikke forstå princippet i, at du gerne må indtage noget, men du må bare ikke sælge det i Danmark. Altså... Jeg ser sådan noget som... Narkotika og andre sådan stoffer og sådan noget. Det er ulovligt at sælge og ulovligt at have på dig. Men snus, det er jo ikke ulovligt at have på dig. Du må bare ikke sælge det. Hvad helvede er det for noget? Hvad fanden er det for noget? Er det ikke bare fordi, at dem, der sælger smøger, de bestemmer lidt mere eller sådan noget? Så sådan, nej, du må ikke sælge snus. Jeg kan ikke få det til at give mening, at du godt må indtage noget. Du må bare ikke købe det i Danmark, så. What the fuck, mand?
jeg synes i hvert fald, at jeg simpelthen enten nødt til at sige, prøv at høre her, det her, det er helt ulovligt i Danmark. Eller så må man bare sige, prøv at høre her, det her, det er helt lovligt i Danmark. Mennesker må selv vælge, hvad de fucking putter i munden. Så ikke det der mellemting, hvad fanden er det for noget? Ej, I må godt, men I skal bare lige bruge alle jeres penge i Sverige så, eller Norge, hvis I vil have fat i det. Fordi her i Danmark, der har vi lorteregler. Så det må I ikke. Det må I, I må godt tage det med det, så længe I køber det i udlandet. I må godt, I må godt, prøv at høre her. I må godt voldtage, så længe I går til udlandet og gør det. Så kan I ikke sige, ah, okay, det er måske lige hissigt nok sagt. Jeg skal måske ikke filme, når vi taber, mand. Er det din aftensmad? Jeg havde egentlig også tænkt, det var din. Hva? Jeg havde egentlig også tænkt, det var din aftensmad. Tak. Mumme. Og jeg vil sætte mig til at se, hvad det hedder. Maja Klassen med Christian Stadil. Så tror jeg, vi faldt i søvn til det. Så sover jeg op med Matteo. Og skal jeg hen Freja i morgen i workstuen. Jeg håber, I er nødt til at se med, og så ses vi i morgen. Ja, til endnu en dejlig dag i det kolde vejr. Hej hej! Nogle af hans gamle klassekammerat. Hans bedste ven, som han ikke har set i 25 år. Så er det hans bedste ven der. Særligt. Jeg kan huske alt. Nå, jeg var slagt med at sige, jeg kan huske alt.